Hygge, nu skal jeg fortælle dig om noget, som jeg virkelig hader, når jeg er oppe at handle. Når man står i en kø, når man står med sin vare, hvis man til at bare lige har et par varer, og der er en foran en, som har en centervogn eller en indkøbsvogn. Og der kan jo selvfølgelig være varierende, alt efter hvor meget personen nu har i. Og så personen så lægger det op på bånd, og personen så kigger bagud og kan sagtens se, at der står flere. Og personen så har lagt de varer op på bånden og bare står og glaner. Og så går hun frem, når det så er personens tur. Men så de der næste kundehalløjer der, som står der, dem kan personen sjovt nok ikke finde ud af at lægge bagved. Så kan man selvfølgelig sagtens sige, jamen det kan man jo selv gøre. Både ja og nej. Fordi hvis du lige har lagt varer op på bånden, hvad gør det så dig, at du lige lægger til næste kunde for at vise lidt høflighed? Det er der jo ikke rigtig noget vejen for. Det synes jeg faktisk ikke. Men så kommer vi til punkt 2, som Hyggen han hader, når han er oppe og handle. Det er, når man så ser samme originok, der har stået med en centervogn, og så den person bare står og glaner og venter på at betale, i stedet for at lægge sin vare ned i centervognen med det samme, når man kan se, at der er måske fire andre, som ikke har nogen centervogn. Fordi hvorfor helvede har kællingen eller støderen en centervogn, hvis jeg ikke kan finde ud af på vej, fordi man kunne jo godt finde ud af at lægge varer ned, når man skulle handle dem. Men åbenbart ikke, når man betaler. Først når man har betalt. Men mens den lille rare kassedame der, hun prøver på fabrilsk at finde plads på indkøbsbånden. Fordi der jo selvfølgelig har været en tidligere kunde, som automatisk står og deler det i poser, selvom personen også har en centervogn. Så er det jo lidt hammerligt til, at man tænker, brug dog skallen og hinokker. Prop det dog i centervognen og gå væk, så vi andre, der ikke har en centervogn, bare lige kan proppe vores varer i en pose smut, og så er vi afsted igen. Det vil gå meget hurtigere, hvis personen bare gad brug den indvendige side af hovedet, når man nu har en centervogn. Og center er jo pænt stort nok i forvejen. Og så har jeg ikke engang snakket om de originokker der, der lige pludselig har mødt hinanden for første gang i 20 år, til trods for, at man lever i en elektronisk tidsalder, hvor alle er på Facebook, alle har, ja, de laver stadigvæk til telefonbøger, så skal de absolut bare stå lige midt i det her, hvor vi andre vi går. Selvom der er et kafeteri, de kan gå over i, tage en kaffe og snakke om, hvordan det var ledes, udvikle telefonnummer, for de har jo åbenbart glemt, hvad folk de åbenbart hedder i mellemtiden. For jeg hader bare dem der bare står, og så når de samtidig kan glæde, og de kan se folk, de kommer, og de flytter sig, ikke? Det er sådan noget, det er, at jeg simpelthen bare hader. Brug hovedet, når du går i storcenter. Der er andre mennesker end dig. Det var lige lidt om, hvad Hyggen han så lige hader, når han lige er oppe og handle. Så på gensyn næste video. Hej!